træ i toppen af træerne. Så de kigger ind mod hele den gårdsplads, der er derinde. Jo, Bobo, what's up? Getting good rates? Yeah. Yeah, faktisk. I'm pretty decent so far, må man sige. Pretty decent so far. Det er ikke, nej, det var det, fordi vi ikke strikte det, så ja. Vi har ikke haft afstemning nu, Bobo. Jeg har ikke fundet noget til at kigge på det her til morgen. Ej, flymarkedet er langsomt, mand. Jeg skal over at være i den bygd med House Arrest og sådan noget. Det er derovre den lille. Gloria. Gloria. Ah, ja. Ej, den... Det er det rum der, hvor der er sådan en træbræt op mod vinduet. Ja, og så står der en cykel. Ja. Ja, det er det rum, vi skal ind i. Yes. Ej, så ved jeg, hvor det er for rum. Det er den bygning, der er bare... You know, lort. Virkelig lort, for der er en vej ind og en vej ud. Ja. Den er så sketchy, den bygning der. Yup. Ja. Er det noget? Den er noget ved post office, der er noget. Yes. Yes. Jamen, det går jo egentlig skide godt, jo. Ja, ja. Nu jinxer du det lige. Ej, jeg jinxer ingenting. Okay. Jeg er på 7 survive indtil videre. Okay. Og jeg kunne køre speed. Det kan noget. So far. Men jeg tænker lige, at jeg kigger på det enten senere i dag eller i morgen. Det er jo sådan lidt en mulighed morgen. Jeg sov super længe i dag. Jeg sov helt til 9:45. Fordi jeg kom så sent i seng i år. Bare køb det, du må købe. Det er du lige det, jeg gjorde nu. Man har også lige købt det, jeg kan af dem der. Prøv lige hen, prøv lige hen, prøv lige de der.
200 pieces of shot. Så er faktisk mange skud. Crazy, man. Og det er crazy godt våben. Mhm. Repairen er trooper inde. Hvad er en idé? Nogle poster i hvert fald. De har lavet det om, Wise. Det var ikke meningen, du skulle få den igennem den vej ved at fail, så du får ingenting nu. Det var en fejl for BSG-siden. Men nej, du kan ikke miste den. Så længe den er din special slot item, så kan du ikke miste den. Får ikke transmitteren ved at unlock lightkeeper. Du får den som reward fra en af de første lightkeeper tasks, tror jeg. Og så skal du gøre nogle ting med den i hideout og sådan noget, før den virker. Den er decoded, når du får den i quest reward, og så skal du igennem en craft i intelligence center encode den. Ja, din intelligence center skal være level 3. Ja. Og den får lightkeeper, laver alle tasks, der er påkrævet til at unlock ham, hvilket vil sige næsten 75-80% af vejen til Kappa. I hvert fald alle lighthouse-questene skal laves, tror jeg. Plus det løs. Nej, du er ikke kun lighthouse, du skal lave en ordentlig startliste. Ah, okay. Jeg tror, jeg har to quests, en eller to quests for at unlock lightkeeper efterhånden. Okay. Og det gør man, prøv så man kan finde dem. Også for den tid siden, hvad for nogle tasks, det var crafts. Følg hen over den. Var det fandt den en gang? Var det på this, eller var det på Twitter sidste gang? Det tror jeg, det var. Så sådan. Ja, der sidder en flot mand inde i hangar der. Der var den. Ja, alle de tasker skal være lavet, før du unlocker Lightkeeper. Punisher part 6. Du skal lave setup. Du skal lave house arrest part 2. Lave cargo X part 4. Peacekeeping mission. Living heist on the triumph. Blood of War. Huntsman Eraser part 2. Target shooter. Gunsmith broadcast. Drug chaffing. Og skal du være Scaff Karma 2. Jeg mangler en lille smule til Scaff Karma. Og jeg mangler Huntsman Path Eraser. Og jeg mangler Peacekeeping Mission og House Arrest 2. Mangler... Tre quests fra herfra. Nej, jeg har dem alle sammen. Nej, jeg mangler Erasion. Der er to. Det er Gluehøj. Ja. Jo, og det er efter Gluehøj. Ja. Efter Gluehøj, så får jeg dem. Ja. Så House Arrest 2, og så mangler du også Peacekeeping Mission. Jeg ved ikke, har du afleveret Lend Lease part 2? To vertexes og en signal transmitter. Nej. Jeg mangler vertexen. Ja. Den er der ikke på lidt lige sådan der? Jo, det er den lige spart to, der den unlocker peacekeeping mission.
Nå, det er et piskigt. Jeg mangler også den. Ja. Jeg mangler tre tasks. Men jeg kan ikke finde det item, jeg skal fucking bruge til at unlock den her peacekeeping mission med. Det er virkelig irriterende. Mangler den signal transmitter. Ja, det mangler via teksten. Transmitteren har jeg fundet et par stykker efter ham. Ja, dem har jeg ikke fundet. Jeg tænker, jeg har fundet to via Texas i inden for hvad, 3-4 raids på Lighthouse, der er forleden af. Ja, det er det, jeg mangler. Ja. Jeg mangler COF DM, den der signal transmitter. Kom, stemme, det var den der lille miniradio der, der er to stykker bred. Den mangler jeg. Jeg har fået den almini trunken på mellembilen. Ja, det var, den løb jo også. Ja, det skal være fint sted, vi starter. Det er det lejlighed, ikke? Er det ikke? Eller er det bare mig? Jeg tror, det er fint sted. Er det det sted? Nej, det var det ikke. Det var mig. Der blev jeg lidt skuffet. Ja, det kan jeg ud herfra. Jamen, jeg havde også overvejet at hoppe på labs, dengang jeg har en ordentlig snart labskart, så tror jeg, at jeg brugte labskart efterhånden. Ja, så jeg var også ved overvejet at hoppe på labs og finde den efterhånden, fordi jeg der. Jeg kan ikke få lortet. Jeg regner med at finde min Virtex. Jeg synes bare ikke rigtig sætte Virtex spawns på labs, dog. Nej. Ikke sådan rigtigt. Hvor er der nogen? Aftes ikke, der var. Skal vi løbe derovre? Jamen, vi kan få de par tars derovre. Jeg er lige herovre, mener jeg. Ja, det er faktisk helt over i den modsatte hjørne. Vi er faktisk længst væk fra den. Lige nu. Ja, lige nu, ja. Så lad os gå efter ballet. Er det ikke det, der tales på her? Jeg ved ikke, hvor den er her. Åh, oh, nej. Post office. Jo. Den er... Den er her til venstre, ikke? Ja, se, jeg er ved at lære mad. Sådan der. Hvorfor skal vi have tømme? Eller? Det er så fint, der lige ligger og laver en shooter bare. Ja. Jeg mangler også den der far-forward-dimmer. Den er lige en af den. Signal, mini, amplifier. Til at bygge Intel 3 med. Den spawner også på labs nogle steder, så vidt jeg ved. Ja, det er ikke engang fundet et par stykker. Ja, den mangler jeg også et par stykker. Den mangler jeg også en enkelt af for at kunne bygge Intel 3. Jeg kan ikke rigtig crafte noget som helst overhovedet af de items, jeg mangler, fordi jeg ikke har en til at træde. Nej, du kan heller ikke købe dem og blive, nej. Nå, de kan ikke sælges eller de kan ikke sælges eller trades, men de vil ikke se, der står det. Det er helt fucked af mig, så jeg. Ja, nyt dam. Der er et lille bandit. En lille bandit? En lille bitte nissekat. Nej, er det ikke kat? Ej, den skal fucking tiltere dig over. Der bliver skudt efter. Jo. Jeg vil krydse maden. Mad. Nej, så skal jeg have kage. Der er en i fucking for. Mhm.
Hey, Blue. Lad os se, om katten, hun skal bandes. Det skår hun. Ja. Åh, Tortilla. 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 Da-da-da-da-da-da-da-da. Det er godt ud af det, jeg synes, det er virkelig blod. Det ligner noget, der er fucking løgn, synes jeg. Tænker på, at katten har slidt mig med, der ikke rigtig gider, når jeg gør mig færdig. Der er noget, der løber her. Hvor er det uden for? Ja, men han kom her, tror jeg. Ja, han er indenfor. I kontoret. Ja, de var så simpelthen, Peter. Klæderskab. С утра выпил, весь день свободен. Okay. Og så lige døråbning, så han kigger ind her i den døråbning. Skal du i trappeopgang? Tak, Blue. Det er jeg glad for. Jeg føler mig ikke lige... Jeg føler mig lidt træt med træt på i dag. Jeg ved det godt, Blue. Jeg ser skidt godt op. Har du ikke mig? Okay. Jeg kan ikke se ham mere. Nej, lad mig pikke ham. Du er skovlås der om derovre. Ja. Jeg ved ikke, hvad der er, der skyder efter mig. Kæft, hvad jeg skal. Jeg må sidde over i en af lejlighederne, så han kigger ud, ikke? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan sidde i de lejligheder derovre, så jeg ved. Ej. Ikke så vidt, jeg ved, hvad det er. Hvor er der ting, der er sindssygt, at jeg pikker ham af igen. Nej, det er, jeg pikker heller ikke. Og bare første gang. Første gang skal du bare derind. Mhm. Jeg gør bare lige simpelthen, der er loot her. Er der overhovedet noget loot? Er der bare... Der var et pigt ur. Så næste quest, der skal du så derind og finde noget. What the fuck var det? Ej, fuld. Ej, det er. Vi skal finde ned, når der er død. Har vi... Vi har bare skabt checkpoint. Vi går bare ind til. Det kan jeg gøre, ja. Du er også vej derhen til.
Hvad siger du? Luthers vej derhen til. Ja. Burrito, taco, taco. Arriba, arriba, ande, ande. Yes. Yes. Hvad er det? Hvad der har været inde fucking loot, det her allerede? Ja, jeg tror, det er den blæreskab, jeg ved før. Men der er ikke i ham, men... smager. Ja, der er. Jeg så ham kun, der er noget mere, der er ret længe fra. Det er en masse lignende, skal du svinge en kug? Han er sjov, skal jeg jo tage. Skal jeg lave land, når vi er ude på tur, jo. Der er en masse af lignende PS4 her. Hvad siger du? Hvad ligger der? PS4 ligner det. Den kasse der. Det kunne det godt være. Den fucking hæler bare det her. Ja, det er en top lignende, ja. Gat! Bilkabletter til dig, ikke? Altid tid til filkamera. Jeg har ikke lært det endnu. Den er fugle ind i X-Racken. Nice. Fedt. Det er også helt. En lille snack på vej ud. Ja, der var lige kaffe og så noget fisk på dåse. Det bær smager bare så godt, når fisk på dåse. Ja, det er ikke lige mig. Nej. Men den med krald eller sådan noget, eller tun, så er det okay. Eller andet, det er sådan lidt mærkeligt. Altså, jeg har meget over de der taco-skal der. Hvor jeg har fortalt om det et par gange. Jeg spiste det der til en jul sammen med familie, og det endte med, at vi hele familien lå kastet op i, jeg ved ikke, en håndfuld dage. På grund af det. Det var så ikke på grund af taco-skallerne som sådan, men det oksekød, vi brugte til at lave det med. Der var vist lidt dårligt, men jeg var bare ikke kunne komme i nærheden af de fucking taco-skaller lige siden. Det giver mig bare... Ja. Jo, det skal jeg ikke. Nej, tak. Det skal ikke være din søn. Det skal jeg ikke nyde noget af. Jeg kan ikke med det. Jamen, det kører jo skide godt, det her jo. Master ikke watching you. Oh.
Audio heal. Heil. Audio file. Ja, der skal vi tilbage op i det samme, op i Skybridge. Så skal vi derop igen. Ja, og så skal du finde en guitar pick, som har de der 9-11 spawns, eller meget af den har, rundt i lejligheden. Ah, fedt. En. Ja, så er det The Glory. Ja. Hvem quest er inde endnu, indtil videre? Og tre skabes over i Pinewood. Så er det done. Bare ikke rigtigt. Vi har ikke rigtig haft det spawnet til Glory endnu. Nej, ikke rigtigt, nej. Det er ikke rigtigt, at løbet over at dø for en vands nytte, jo. Det er også, det er også dumt. Siger nej, ja. I'm just saying. I like it. Du har stakket op på granater. Man får ikke rigtig nogen kids med dem, når ikke man køber nogen og tager med. Kom. Sik. Det må være fint. Jo, man skal loot dem, man skyder, så får man. Jo, altså. Nu er det jo et rigtig godt tidspunkt at bare der til en normal weapons case, kan jeg se. De er billige alle motorerne lige nu. Ej, det er kun lige de første par dykker. Ja, okay. Kan jeg se, jeg er sikkert, at det er bare 70.000 op efter. Så er der fandme partymusik, guys. Okay. Så. Party time! Det kan nemlig noget, det her. Det kan rigtig meget. Er der fatter med fest? Hvad? Hvad sammen? Let's go! Let's go! Do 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 do.
Ja, ja, fest over det her, der er. Så godt. Godt, jeg kører musikken. Ja, yeah, remix af Borten, Anna. Jeg kender en Bort. Hun hytter Anna. Kender en, kender en Bort. Ja. Borten, Anna. Let's go! Indeed. Let's go! Vi ser til 42 checkpoint. Damn, skat. Crazy. Det er super, Anna. Right. Anna og Lotte. Ja, Anna og Lotte. Skal have intro til Anna og Lotte, skal vi ikke? Jo. Anna og Lotte. Jeg tror ikke, det er sådan, den foregår, men okay. Anna og Lotte. Ej, det må jeg altså ikke. Kirsten siger nej. Og vi siger tak til Silje alle sammen for en anden form for en optrædende. Ja, nu. Hør bare lidt ligesom han er. Okay. Og hvordan synes du selv, det går? Ja, egentlig okay. Ikke jeg er bedre til at lave Yoda impressions. Cool. Nej, det var du altså ikke for Kirsten. Kirsten siger nej. Nej, siger Kirsten. Yeah. Jeg laver en skide god hvad hedder han nu? Det har jeg glemt alle om. Fra Star Wars. Den der bjørn, der jeg skulle til at sige. Nå ja, Chewbacca. Er det Chewbacca? Ja, jeg laver en god Chewbacca, og jeg laver en god Predator. Hmm. Chewie. Ja, det er Chewie. Chewie! Jeg elsker, hvordan man aldrig nogensinde i en eneste af Star Wars filmen fatter, hvad Chewie siger. Men reaktionen fra Han Solo hver gang, det er bare 10 ud af 10. Altså, diskussioner, vi har, det er så sjovt. Hvorfor skal vi have det her spawn her hver gang? Det er et okay spawn. Det er ikke til det, vi skal jo. Når han solo snakker også hooky, det er nemlig lige præcis det, jeg mener. Du lærer aldrig helt 100% okay, hvad det er, de snakker om, eller hvad det er, problematikkerne er. Det er det, der er det sjove ved det. Hvor det er The Force Awakens, hvor de lander på den der planet, der hvor de skal springe den der base i luften der i Force Awakens. Hvor Chewie står som Chewie nu gør. Og så vinder han sådan fordom om, han solo om mod, oh, you're freezing! Eller sådan noget, det er så fucking sjovt. Og det er bare sådan nogle små ting ved deres venskab, eller deres interaktioner, der bare gør det 10 ud af 10. Ja. Du fatter aldrig, hvad det er, at Chewie bruger så, andet end du får fragmenter for, hvad han svarer. Mm. Det er super godt fundet på.
i en af, jeg kan ikke huske, hvad en anden er der, for han får at vide, hvor gammel han egentlig er. Bare hans ansigtsudtryk. Jeg kan bare ikke se ham. Han kan se mig, det kan jeg love dig for. Han har bare laser tændt på mit, mit korpsus. Ja, jeg kan ikke se ham. Som i whatsoever. Han står nede i midten, eller den højre side i midten dernede. Eller andet sætter nu. Jeg har følt mig. Jeg skal ikke... Han er død. Han var bare mega laser tændt på mig. Hver gang jeg bare mikrofikket på ham, så sad kuglerne bare omkring mig. Okay. Skal jeg love ham? Hvad er extract har vi her? Underpass og checkpoint. Okay. Så er det ikke nogen sjovt spørgsmål. Er der extract? Jeg synes, der lige er det. Okay, nok. Jeg har lidt metal før. Вон он! Вон он, блядь, ебашь его! Вон он, сука! What the fuck? Hvor skal vi hen? Hvor vil du gerne hænge? Enten til Skyblaze eller... Eller Paranoid. Ja. Det er de sidste tre Skyblaze. Ja. Det er crazy. Ja, nu er det faktisk, at jeg er lige herude. Ja? Jo. Jeg har ikke så en form mod Paranoid. Jeg tror, vi har ud til vores venstre side. Sprayer der, så du ikke gider dø af min tab. Skæft. Ja, det var en pladeskæft, det der. Han var vej herover, ned hernede over i den side herovre. Okay. Der ligger noget død her. Noget død. Ja, jeg skulle lige tæske. Ligesom jeg får øje på. Ja, jo, det er faktisk lige et øjeblik, der er i tvivl om det rent faktisk var dig, jeg hørte. Eller det var ham, men det var så ham. Jeg synes, der var noget forkert i, at jeg hørte steps der, for du var alligevel mere bag ved mig. Den vej kan du godt. Ah, du er også højere på den side. Ja, netop. Det var også en skat, den her. Ja. Det er en marker til ham der. Baby. Det er fint, de har lavet om, så... At man ikke spawner med en zillion BT længere. Det er simpelthen for OP, synes jeg. Ja, ja. De LPS'en ikke gør det fint, eller LPS'erne ikke gør det fint nok, de gør det også godt slå hårdt. Ja, de er heller ikke ramt sag, vil jeg sige. Nej.
I er altså også rimelig næste. Det skal også på mig herovre. Faktisk lidt sjovt, om de måske har taget med, hvis du har fået nummer to der. Ja, det er også lige meget. Ja, når jeg går derinde på min venstre ja. Side. Nice shot. Mener du? Jeg kan sige, det var da mega nice. Skud det der. Hvad mener du? Mener du? Hvad mener du? Altså, hvad skal jeg gøre? Jeg tabte ham stille og roligt og kontrollerede, så døde han ikke andet. Så var nødt til bare at spraye ham ned, inden han kom for langt. Oh my god. Så. Bravo, man. Hvad skal jeg gøre? Det skal jeg fandme lov for. Jo, bare, der blev jeg lige smidt elastik i røven på. Det er der gjort. You shall not pass further than area. You shall not move. Okay. Er der så heller ingen far for, at jeg gør, kan jeg da se. Jeg ved ikke, hvad der er. Han så leve, hvis det var noget. Det var der også herovre. Ja. Altså, tre skab, kom nu. Han kommer der. Altid bare sprøjte dem ned med bullet, som om det var en skumkæde. Og ja, gud, ja, det kan jeg godt huske. Man er kun to skabs. Hvordan døde du ikke, Mark? Du fik et headshot lige i hovedet. Han fik travlt med at flytte til ham der. Yo, lifeless. Og en PMC over i baren over mod Sars. Satte et skud lige i fucking fjeset på ham, og så flyttede han sig. Okay. Okay. Nice. Nej, nu var det ikke med på. Jeg tænker, nej, den der vil jeg ikke lege med, nej. Nej, åbenbart ikke. Det var jeg også fornemme. Den bounced ved hjælpen med ham, det var derfor han fik så pisse travlt med at flytte sig. Nej. Ja, men det var bare det der, han blev ramt lige, for det første gang forstår jeg ikke, hvorfor det ikke var et headshot. Han sad lige i smasken på ham. Så det ud til, men det kan være, at den er bounced ved hjælpen. Det er noget, der løber højt. Ja. Ud på fronten, ud midt på vejen. Hopper. Hvor der kommer løbet. Ашбы, конечно, не помешало. Det er skæft. Var der en dog igen eller hvad? Ja, han er ude i en bogbil ude midt på vejen. Ja. Han er derhen, ja. Helt ind til venstre. Jeg ved ikke, om jeg sidder ind på den. Det stod også. Jeg tror, det var dig, der var ved mig. Fuck, han pushede ind på mig.
Og det kunne jeg ikke høre. Jeg kunne ikke engang høre ham før mig, inden vi mig, guys. Han er inde i butikken lige på din højre. Nå, okay. Jeg kan ikke engang høre ham, før han var helt inde ved mig. Det var helt fucked. Ej, en til. Ja, jeg tror også, det var to. I was fucked up, guys. Couldn't hear him until he was actually all the way inside of the building with me. That was crazy. Nice. Well played, again. Det var også last skud, der fik ham. Ja, jeg så det godt, da du ikke reloadede først sprayet på ham, og så ikke reloadede bag til mig. Uh-oh. Men det gik. Det er helt godt. Skal jeg lege lidt mere en gang imellem? Ja. Ja, du skulle dø. Men nej, ja, ja. Det går. Jeg kunne ikke køre ham overhovedet. Jeg tror faktisk, du var inde der, hvor jeg var. Jeg ved ikke, jeg klarede et eller andet. Jeg ved ikke, hvad jeg klarede. Og jeg skal bare både skabes og PMC'er. Okay. Ja, både skabes og PMC'er tæller der i det område, faktisk. Super. Fandt vi ud af i går, katter jeg. Ja, det fandt jeg så også ud af nu. Da jeg skød ham der var den sidste. Mm. Men jeg kunne ikke høre ham overhovedet. Altså, jeg hørte ham ikke, før han faktisk vidderligt rent rundt om hjørnen ind i butikken med mig. Altså, han var helt lydløs hele vejen over. Okay. Så det kører ham, synes jeg. Det var helt underligt. Der er sådan en trappeopgang lige sådan af herinde. Der er faktisk hen, hvor du kigger nu. Der kan du måske være helt smidt det ned i mellem trapperne. Kan det lykkes nemlig i går med at få det til at falde ned imellem. Jeg ved ikke, om den backpack der måske er for stor. Nå, der kom der. Nice. Ja. Okay. Yeah, I know, Martin, det er bare Skaff Daily. Eh, whatever. In min business. Jeg laver næsten aldrig min Skaff Dailies. Too boring. Så jeg har en task på, du har bare ind for at skyde på dem selv. Okay. Ja, det er også fint. Ja, Kristen. Ja. Som vi også har. Nej, jeg mangler. Jeg tror, jeg må nødt til at stoppe med at bruge SR2'en i går, fordi jeg fik der ammo til den. Så jeg kan blive ved med at løbe den. Det var lidt der mine problemer. Jeg har 11 ud af 20 med den. Og ham her, hvor han aldrig kommer til at sige, oh, look at that goddamn pussy, som han kaldte mig. Mm-hmm. Ja, det tror jeg, hvis ikke han gør mere.
Og når får man kappa quests, det gør du, når du har lavet alle taskene, der er påkrævet, hvilket er 270-80 eller sådan noget af dem. Og sådan noget til, hvor mange det nu er. Sådan noget af den stil. Det er så mange bygger af, går en mærkelig måde, der. Hvad? Ja, men det er M4 stok. Lukket stok, eller hvad det hedder. Ja. Jeg ved ikke, hvor mange er fra. 20 tasks eller sådan fra, tror jeg, for kappa. For at få kappa kysten. Det er også de sidste 20 her, der er nogle af de sværeste. Dem, der tager mest tid. Det er så også dem, der tager... Det er dem, der trækker tænderne ud. Dem, der tager tid at lave. Og du render ikke bare lige ind og henter, så henter et item og så ud igen. Altså, nødvendigvis. Det er... Der er lidt tid at lave. Og se dem... Jeg har her... Jeg ved ikke, om den der, den er påkrævet. Jeg har ingen idé om det. Men den her, den er... Det er en kappa-quest. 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 Den her kappa-quest, er det den, der er bagefter også. Den her er lidt i tvivl om. Tror jeg ikke, den er. Den her kappa-quest. Den er kappa. Den er kappa. Den er ikke. Den er. Den er ikke. Den er. Den er også. Den er også. Den er formentlig, den er også, og den er også, så jeg har stadig på stykker, plus der kommer på stykker bagefter. Which one is that, lifeless? This one? Oh. Far better than Jessel? Yeah, okay. Yeah, that one, okay. But you need, like, what, 4 tours? And you can only buy 2 per reset, so... Yeah, I've seen quite a few people running with this one. I'll need to try it out at some point. Oh my god, Takov. I ran those armors and always get them back in insurance and then do the butter. I see. But Shiba runs, like set up. Yeah, I see. I see. Boom. Let's go. Well done, Egon. I'm out. Thank you for the bits, Lifeless. How are you doing, by the way? Yeah, raids have actually been quite good. This was the first death I've had today in 4.5 hours. So, a bit shame it had to be because of audio shit. Which is always annoying. Dying to audio bugs is always fucking fantastic. You know, that's always fantastic. Slightly annoying. But, yeah. That's how it is, fortunately. It's a shame it has had to be an audiobook that had to, you know, take me down.
probably should have been a bit better to, you know, pay attention to what my surroundings, because I thought Edgar was actually right next to me, but he was outside quite actually a bit far away, so that was kind of my own fault, honestly, that I didn't pay proper attention to my placement. It happens. Der er Dækker Sønges quiz her. Ja. As I've said, I've, you know, it's the first death today, so yeah, it's okay. It happens, you know. Excuse me, guys. Excuse me. It's weird. If you search for backpacks, the new backpack doesn't come up, actually. But if you go under body armor, the backpack shows up in Rackman's inventory. That's fucking weird, right, guys? This shit is not a body armor. Like, what? This shit is dumb. I definitely need to restart my target. Holy shit, this is laggy. Hvordan lærer man at bygge gode våben? Kig på statsene, Martin, vil jeg sige. Altså, der er ikke rigtig sådan en how-to til at bygge. Og hvad et godt våben er også lidt op til individuel præference, vil jeg sige. Det er lidt, det er jo også lidt, hvad man skal bruge det til. Ej, guys, giv mig lige 2 sekunder. Jeg skal lige have lukket noget ned her. Jeg skal lige have lukket Chrome ned. Så giv mig lige 2 sekunder. Ja, jeg tror, jeg var muligt. Jeg hørte det godt der, ikke? Det er til min der Chrome var også bare begyndt at tage fucking 500.000 RAM. Hvad stats skal jeg se på? Recoil, hvis det er et våben, der kan gå full recoil, eller full auto, og ergo, hvis det er et våben, der går mere single fire. Vil jeg sige. Men et single fire våben skal heller ikke have 500 recoil low, så det er sådan lidt en combo. Men du vil gerne på single fire våben, specielt snipers, DMRs, og altså dels et bolt action, vil du gerne have lidt højere ergo, fordi det der er mening med dem, det er at stå og scope med dem i lang tid og holde vinkler med dem og have folk på afstand, så derfor skal du være i stand til scope, så nytter ikke noget, at du scoper, og så forsvinder din armstamme bare, boom, sådan der. Så der skal være ordentlig ergo på. Fordi at grunden til, at der skal være en god ergo på våben, du skal holde vinkler med, er, at det gearsæt, du tager på, det påvirker din våbens ergo også. Det er der rigtig mange, der ikke aner. Og rigtig mange, der ikke tænker over, at når jeg tager bodyarmoren på her, Banshee'en på, så har den minus 6% ergonomics. Min hjelm har minus 7% ergonomics. Det vil sige, at her er der minus 13% ergonomics. I roughly, ikke? Plus det løse. De der 13% minus i ergonomics, de bliver altså trukket fra den ergonomics, dit våben har.
Så selvom din våben har mega høj ergonomik, så bliver der altså lige troen frem med gearsets. Det er derfor, det er en rigtig dårlig idé at løbe med items eller med gearsets, som har mega høj af de her stats her. Jo højere de stats her, jo mere skildpadde bliver du. Og jo mere kommer til at fuck din våbenhandling op, dermed også din stamina, din armstamina drain. Så det er sådan en ting, man også skal tage med i højden. Så hvis du tager og laver og bygger et våben, som har mega lav ergo, og du så i forvejen har et gearset på, som dræner din stamina, altså som har rimelig meget penalty til ergo, så er du sikker på, at når du i det øjeblik, du aimer med det våben, så går der nærmest ingen tid, og så er din armstamina bare væk, og så kan du bare stå og holde op. Plus stamina regen også bliver påvirket af det. Til dels i hvert fald. Så altså det, jeg gerne går efter, det er et våben, der går fuld auto, jamen så kigger jeg gerne på recoil, og der er nogle våben, der selvfølgelig er bedre at bygge end andre. Hvad er det for et setup, det der? Jeg tager noget BS med til dig. Nej, det tror jeg ikke, du behøver. Okay. I hvert fald ikke lige nu. Jeg har forsket rimelig meget PS lige nu. Jeg kan snart købe en ny stak for at rappe igen om halv time. Cool. Hvorimod, hvis du bygger en SR25, så vil du faktisk gerne have, så er det lidt lige meget, at recoin er langt under de 40-30 stykker. Det gør ikke noget, det er single fire våben. Du kan ikke spraye med den på samme måde, og dermed være den laser gun, så der vil du gerne have Aron højere op. Det her, det er ikke et ret godt billede på den her SR25, jeg stjålet fra en person. Så du vil sådan set gerne have, at du gerne have Aron lidt højere op på single fire våben, fordi at det gør, at du kan holde vinkler i længere tid. Og det at holde vinkler i længere tid er en vigtig del, det samme med en DVL. Der er der ikke så meget, du kan gøre, den er, som den er. Men det er måske en af de single bolt rifler, der har den bedste ergo, og derfor er det jo klart også en fordel at bruge den, fordi den nemlig har høj ergo i sig selv. Efter jeg har spillet det, hvad er det, du genstart? Ja, mine menuer var også bare helt væk. Det tog 500.000 år, man sætte til salg på flie og sådan noget, så det kunne jeg slet ikke gøre. Traders var helt væk også. Fordi vi tager en resetter. Så det er nok det, jeg vil kigge lidt på. Altså, og så er det jo bare, hvad, når du så bygger våben. Der er ikke våben, der ikke er så meget, der ikke er sådan super bygget. Bare tage især 25'erne her. Så jeg vil tage den her frem, og så se, hvad der sker, når jeg flytter rundt på tingene. Hvad er jeg godt her på? Altså, jeg kan godt lide at bruge FDS 150'eren som buttstock til rigtig mange af jer, eller hvad hedder det, de vestlige våben. For det er sådan en god allround buttstock, der giver lidt af det hele. Men hvis jeg vil have mere ergo, for eksempel sige, nu spiller jeg med den våben, hvor jeg virkelig gerne vil have ergo, så putter jeg GL-stokken på. Det betyder så også, at recoilen går op, men ergoen går så også betydeligt op på det her buttstock. Fordi det er det bedste umiddelbart, der til at se, jeg mister den her, i forhold til den, der er på nu til den her, så mister den 6 ergonomics, kommer så også 13 længere ned i recoil. Jeg vil aldrig nogensinde bruge det her grip på en DMR, R2'eren, eller R1'eren. Jeg vil altid bruge sådan noget som den her, eller knuppen, eller endda kobran eller sådan, fordi de er den, der giver bedst ergo. Så jeg vil nok bruge måske den der maybe, eller faktisk nok mest alt SE5'eren. Det er nok lige noget af det her, og så også med, altså, det kommer an på, hvad man er til, vil jeg sige. Så det er bare med at prøve sig frem og se, hvad for nogle kombinationer af mods giver jeg sådan det overall bedste, som du gerne, altså, som du vil foretrække at spille med. Fordi det er også, hvad våben spiller du med, og hvad for en spillestil har du. Der er så mange ting, der spiller ind på de valg, du skal gøre dig i forhold til, hvordan du bygger våben. Jo mere ting, du sætter på, og større skubs, du sætter på, jo mere bliver din ergo også ramt. Så er der bare nogle items på nogle af våbnene. For eksempel AK'en er ramt med før. Og også på, på 704. Altså uanset hvad, så skal du bare have en sukkerbotstok på langt de fleste af de AK'er, hvor der kan sidde en sukkerbotstok på.
Jeg ser rigtig mange, der bygger R704 med, med den her adapter, eller med den her buttstock på, og så sætter de fordi det, så sætter de den her på, fordi det er bare bedst en slot på, på M4'erne og sådan noget, og det er det bare ikke her. Jeg kan sige det, men Zukov buttstocken, den er bare, prøv at se, hvor stor forskel den gør. Eller så sætter de den her på, og så sætter de den der på, og så igen det samme buttstock. Den her kommer tæt på den her combo, men alligevel Zukov buttstocken altså, giver det samme recoil, men man prøver at se, hvor meget mere ergo den giver. Giver plus 11 mere ergo med de samme recoil stats. Altså, det forstår jeg ikke, hvorfor du ikke altid vil have. Du vil altid have så høj ergo som muligt på din våben, samtidig med så lavt recoil som muligt, som, som det nu kan muligt lade sig gøre. Fordi det betyder, at du kan aim med den hurtigere. Du skal også tænke på, at det er højere recoil i forhold til det gearsæt, det gør, så du kan aim med den hurtigere. Så har du, har du rigtig lav ergo, og dit gearsæt giver dig lav ergo, så vil du også aim langsommere med den. Eller skifte mellem scopesene. For eksempel, lad os sige, at du har et hammerscope på din gun. Så den skiftning derfra, fra det lille DP-scope op til hammer, det går super langsomt. Jo mere ergo penalty du har på dit gearsæt, og jo lavere ergoen er på våben, så vil du opleve for at skifte, you know, hvor i stedet for det bare så det er også en af de ting, man skal tænke over, altså der er sådan en masse ting der også i forhold til det. Ja, så det der med ergo og recoil og sådan noget, det er lidt en videnskab. Det kan du holde blive, eller hvad? Ja. Jeg genstarter lige Discord også, ikke? Ja. Sådan, ja. Jamen, det ser lækkert ud, Royal. Royal har lige været et billede op for noget tid siden. Årh. Det er ikke helt dårligt ud. Jeg er fandme sulten. Ja, jeg er ikke interesseret i min færdigpasta, eller du skulle til at sige. Koppasta. Oh my god. Har du prøvet at lave mad, eller ikke? Hvad? Var du, så bare om du var på vej ud for at lave mad? Ej, altså det jeg skal bare ud og varme noget vand, og så skal det helt sige, og så skal det stå og passe sig selv, kan man sige, mere eller mindre, ikke? Så. Ja, okay. Så det er ikke noget, jeg skal kokorere. Kokorere? Jeg har ikke mere at drikke. Det er vegans. Satans. Cool, Jet. Cheers. Er det for en gunsmith quest? Mose? Ah, sure. Okay. Kan ikke huske, hvad det er for en gun. Det skal være ærligt.
Kan du ikke få det på Flea? Igen, hun har mad i munden, hun kommer ind. Jeg er fucking sulten. Just did audio file. Question street, the guitar pick. Yeah, I've done that one as well. Likely, so Nigga needs to do that one. So that if we get a proper spawn for it, we might do that one as well. Mm. Yeah. I hate going up that building, particularly building. And the one, you know, with the iron gates in. Especially the building with iron gates. That shit needs a remake. Needs to be more than one way in and one more way out as well. It's just a clusterfuck and a half, that building. Most destroyed by FD, okay. We search them suppressor. Både godt kunne finde den på Flea. Hvad er for en, der skal sidde på? Det er HK-gun. Ja, det er aceton, ikke? Den gule. Ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Den købes på Flea, man. Jeg vil købe min fra Flea. Ja. Måske. Ja, det, jeg tror bare ikke, han har researchet den. Måske. Ja, præcis. Og ikke examine den. Examine den, det er det hedder. Jeg havde samme problem, jeg ville ikke finde den, så måtte jeg jo så sidde nær studere suppressorne. Oh, that's the stairway and landing key. I see, lifeless. All right. Det er almoser. I see, lifeless. I need to get that key then, because that building is an absolute clusterfuck. I hate going in there. He is 15k. I'm gonna buy that afterwards. He saved me something. Yeah, I don't know how many times I've been caught in there. Well, I'm doing both tasks of the two free tasks in there. By players, scavs and players and everything, it's been absolute misery in there. I hate going to that build. I know the loot is pretty freaking good in there. It's just not worth it though. Because you die I've died 9 out of 10 times being in there, pretty much. Yeah. That building is a cluster. What about researching? Nice, Mosa. Men der er faktisk, der har været et par stykker, hvor du ikke kunne bruge Flea Market, medmindre folk, altså hvor du ikke kunne købe den fra Tradersagen, hvor du skulle have itemen fra enten Flea eller selv finde lortet. Mm. Og det synes jeg faktisk er fedt nok. Jeg og Miley synes faktisk godt, at de kunne introducere en lille smule mere. Det gør det lidt svært at lave dem, ikke? Ja. Det er jo lidt bare går på Flea, ikke? Jo. Altså, det er fint nok, at man kan gå på Flea og købe den fra andre players. Det har jeg ikke noget med, men det der med, at man ikke kun skal ikke kunne lave den kun off traders af, det synes jeg, det er jeg egentlig lidt glad for, at de er gået en lille smule væk fra, at man, nogle af dem er der simpelthen nødt til at være afhængig af, at andre finder og vil sælge til dig, eller du selv kan købe det. Almut. Ja. Det kan også et eller andet. Hvad er det her? Ej, hvor kunne det være fedt, hvis det var sådan en stor sejt her nede i bunden. Yeah, I know which one it is, Lifeless. I actually just didn't know that was the key for that building. Because I had no idea what that key was used. Where you needed to use that key. But now I know, so, you know, thank you. Ja, det er jo smart, man. Ja, der er en pensil på den høje side. Ja, han er der. Og den busken er det. Okay, han ramte mig godt nok lige i hovedet der. Han ramte mig lige i hovedet. Ah, han døde, ja. Got him, I got.
sat bare lige fucking skud lige hjelm på mig. Det er første skud, han nærmest skød det om mig bare lige hjelm, så har jeg bare rød med top og to. Det kan jeg ikke andet. Nej, det var... Ja, vær træls. Har du en stor taske på? Jeg har taget to på. Bare en på. Og han går lidt nær mig. Og han har det hele med til at se. Hvad skud har han i vægtaget? PBP. Yeah, no, it was PBP. Lifeless. That's fucking unlucky. Yeah, that shit bounced off my head. PBP 731. Yeah, holy high roll. Thank you, like. You, like, I think this helmet have saved me so many times during this, both today and, you know, the past many days. Like, it's without a doubt probably the best helmet to wear at the moment. Unless you can wear something with a visor, like a TC-800 or Fast MT with a visor. Means business. Yes, he was wanting to bowl. Yeah, obviously for safety reasons, you know. Oh, nice! I got my last stim in my Intel scout case the other day, lifeless. So yeah, I can actually buy exfil helmets and visors now. If I want, I need to. H1. Yeah, that's the one I got from the Intel folder. The HAF1. I need that one. Yeah, it's always the same. Yeah, I always need that one as well. It's always the fucking last thing I'm missing. Like, every damn wipe, that's always the one I'm missing. Watching you, hvor er det for en køkken, måske der? Det er den her. Hvad er den her? Ja, vi skal have. Det er rigtigt, ja. Det er fint. Ja, ja. Vi skal 215. 215. Wow. Nå, det er både de starts. I'm not happy. I mean... Maybe like what, 25 subs? And I might consider it. Don't destroy my speak. Oj, fucking hell. Ja. Jeg står lige stille. God idé. Ej, jeg lægger en fin hånd her. Sky Ridge Creek also has respawn spot, right? Yeah, I noticed when I was up doing The first time I was up there, there was absolutely, like, nothing up there, lifeless. Like, absolutely nothing up there. The second time I came up there and had for the second quest, it was filled up with a lot of good stuff. Yeah. So it was, please, I know, right? Fucking annoying. Yeah, go over Windows Cam. Ja. Må jeg se, hvad ellers har... Det gør der en flashy drive. Flashy. Flashy. You are so flashy. I see the flashy. Just hit level 43. Oh, nice, lifeless. I hate that grind from 42 to 46. Yeah, I mean, I get it. Yeah. Just want to get rid of it, right? Just want to get it done, so you can get to higher dailies and weeklies. Yeah. I actually have a weekly at the moment, where I need to extract... it's this one. I need to extract 13 times more from Shoreline, and it gives me almost 200,000 XP. Quite awesome. Jeg skal faktisk extract 2 gange mere fra taxien, så vi kan faktisk en daily complete, kan jeg sige.
Eh, well. Hey, bro, let's unite. Hey, bro! Wait, what the fuck? Oi? Nah. Så er han gammel på, hvor skal han stå der. Hvor er det, hvad vil tage den af? Jeg ved ikke, hvad vil tage den af. Scavs around here? No way, man. Oh, de har fandme travlt, de scavs der. No one left behind? Yeah, sure. Hvor mange til os nu? Nej, han stak af. Nope. Motherfucker, come back! Your turn to run after them. I'm not. Did he die? Come on. Yes, they only do fire. Rip ammo. Det var det PS, du var med. Ja. Rip PS. Bum. Hvad er det, der er nætter? Nej. Vi kan trække dig op igennem gulvet her. Ja, selvfølgelig. Skal jeg blive broken? Nej, nah, det er ikke fine. Would you think aimbot to track through objects? Nah. It don't do that. Ja, yeah, ryggen er så tændet. Not really, honestly. Man er godt færdig med det sådan her. Just be like meep meep. Yeah. Now, must we run in here? Yeah, yeah. Lang nede for den der bygning der. Iron Gate der. Ja. Vi kan prøve at bevæge os derover. Du skal op i Skybridge igen egentlig. Cool. Ja, det skal også. Ja, har du Skybridge key med? Ja, jeg har alle sammen med. Okay, alle, så skal vi ikke gøre det? Jo, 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 jeg skal det. Nej, en 4 eller noget sted. Men jeg synes så. Jamen, han skulle ned. Han skulle ikke slippe af. Han skulle altså ikke stikke af. Han måtte lade livet. Jo, Per, tusind tak for at resubbe. Lil underscore resubscribed for 2 months. Hey. Der er bare folk herovre. Hey. Har der været nogen? Der er nogen. Okay. Det kan jeg høre. Ej, hvor er det flot. Er han helt nede for enden nede i posthuset? Ja. Jeg holder med i pause. Hvor er det, der jakker lige nu? Der er tasken hed den. Op over mig. Nej, fucking DC. Det
Nej, det var ikke for sent, der var her. Okay. Jeg har en af mine ende hernede. Der hvor vi kom ind fra, eller hvad? Ja, han står nede inden dernede. Der kommer han ud bag ved dig, tror jeg. Ja, han er nede inden dernede. Og venstre side, eller hvad? Ja. Han er udenfor. Den døde du ikke på. Ja, han kommer nu. Fikker. Ja, vi prefarer ham bare begge to. Ja. Stat så på det, der er der fikkeren. Jeg har no idea. Holy fuck, jeg er rød på top 2, mand. Ja, det er da godt nok. Prøv lige at... Jamen, det er det, der er røde, det er. Jeg snudder lige inden rundt er tilbage igen. Ja, det er tusind tak for resubbet. Tak skal du have. Det er blastet. Fuldstændig. Hva? Det var dig, der fik ham. Oh, nice. To kills til questen. Men vil jeg ikke skyde efter ham? De sætter at skyde efter ham. Jamor. Han blev skudt efter, mens han var derude, by the way. Ja, han kommer nu. Så lige herude. Did you get him? Der er der løber nu. Nej, det er ham. Han er inde. Au. Håber du ham der? Det var det, ja. Nice. You made it! Hvad er det, der er inde til det der? Hallo? Hallo, er du herinde? What? Jeg med de seks væver herovre, der er blevet ramt. Ja, da jeg pushede den anden PMC, den fjerde PMC, der var også bare... Ja. ...fucking hoppet alle vejene rundt. Ja. Nå, der kommer gående. Ja, jeg hører noget mere, jeg hører noget mere på at åbne døren nu. Ned til højre, maybe. Ned mod postkontoret. Jeg søger lige ben her. Jeg søger lige den dør her. Perfekt. Og er der han skød med? Okay, det lyder som om han skød med noget hurtigere. Okay, nice. Han er i lærrum. Lærrum? Ja. Kommer ned i hvert fald. Ja. Ja, det er helt derovre. Okay. Den er ved postkontoret. Okay. Er det to? I to. En går, en løber. Jeg prøver lige at restack den Mac her. Be close. En gang desync. Ved du? Ja, holy fucking gang desync. Det raid her var bare desync fra start til slut, det var helt tosset. Det til en blæderskab. Shotgun. Altså, han når rammer, jeg ved ikke hvad, 40 gange, guys? På de to skud der. Mega fucking desync. Holy shit. Fuldstændig fucking desync, det der. Så start til slut, man. Var der bare en 3-4 stykker mere løbende?
I'm in heaven. Det var helt fucking crazy. Helt fucking crazy der, guys. Hans gun peger ikke en fucking retning på efter mig. Han står og kigger ind mod Egert, da han rammer mig to gange. Altså, da han rammer mig med de to. Og han skyder to gange med gun, når han rammer mig 45 gange, eller sådan noget, tror jeg. Helt broken, det der. Jamen, ser jeg. Ham der, de to, der var inde i postkontoret derinde, det var Klaas Gass. Jeg har lige fejlet nogle andre ham. Okay. Med en suppressed shrimp. Ja, jeg ligger lige der i, du ved, i hovedindgangen. Ud mod, over mod Pinewood. Mhm. Og godt havde jeg ikke en, der var 2 ud af 3, guys. Ja, det der, det var rigtig slemt. Det er så også det eneste. Det er sådan også det første rigtige raid, vi har haft, hvor det virkelig har været slemt. Bare se ham, PM Senior, jagtet ud igennem, at jeg jagtede, da den første er dræbt. Ud igennem, ind igennem postkontoret, ud igennem lærret, og så ud af vinduet. Det var også bare, hele vejen det der, hele vejen igennem det der, var bare et stort gang, lagfest. Hvor man skal være lidt bedre til en gang, man måske bare sige, fuck det, og så bare smutte derfra ASAP. Når det serveren er sådan, fordi det er bare not worth at spille, altså. Men de får XP, der skal til for at extract, og så bare ud. Det er not really worth dying to, honestly. Nej, det er sådan noget helt andet. Sådan noget helt andet. Den gun her, den tømmer også bare et magasin hurtigere end du når. Tryk på knappen og sådan, det er fucking crazy så hurtigt, den her, den tømmer en magasin. Du ser ud som, du har været lidt i en fight. Ja, mig? Mm. Ja, din player skal komme ned. Skød mig i maven. Hallo? Tror du, der er skæftching på en løsning, hvis det er, du bare vil? Hvad er du ikke? Har vi ikke skæftching? Nej, det har vi ikke. Ja. Lapscreen er evig. Sådan. Jamen, jeg kan tage klimaet. Den ligger lige herovre bagved, ikke? Jo. Det var jo lige der, hvor vi spawnede.
Jeg tror, han stod og kiggede ind på dig, eller sådan, stille, da han kom rundt der i det hjørne der. Da han skød mig, så rammer han mig 45 gange i maven med flechette eller sådan stille fra en vinkel, hvor han aldrig nogensinde kunne se mig. Yes. Nej, det var helt broken. Han der bruger sin gave her. Nice. Den tager vi i gang. Ser fuld ud. Jeg tror, han har trampet på PMC'er, ham her. Eller fundet på døde PMC'er. Bare fundet på døde. Ah, det er skide godt. Ja, det kan vi godt smide det over, så kan vi tage den der sted fra. Ej, nå, er det dog talt med. Hvorfor insurance skal man nok også dit eget sorten her til i backpacken? Så klog. Backseat gaming. I know. Det er så fedt, når jeg får lov til backseat. Hvor er jeg henne? Jeg kan ikke skrive noget af hende. Hvor er jeg henne? Den var. Jeg er her. Det er checkpointen. Ja. Du går den vej op til højre, så kommer du op til construction, op til collapse crane, men det er så også bare players have en armas. Så er der en, der bliver glad, når han skyder mig. Ja. Giv mig lidt stamina, giv mig lidt stamina. Giv mig stamina, giv mig stamina. Ja, det er fint. Synes jeg har skudt en del efterhånden, jeg gider ikke mere. Det er så fedt, de der desync faktisk, hvor du bare kan se, at din modstander står og bare kigger en helt anden retning, end hvor du er. Og alligevel dør du. No, I found it yesterday, Lifeless. I only need the invasion armband now. But thanks. Yeah. What's your scav karma, by the way? Just mute for a good sec. I found two invasion armbands for one day. Exactly. Really? Okay. Lige ned for foden af kranen er der en extract. Ja, ja, der er også bare skæft til alle fucking vejene her. Ja. Ja, her. One on the street, dead scav, and one shoreline 310 weapon box. I'm normally lucky to find in those stashes. Especially in woods, I found quite a few in woods in previous wipes, but I haven't seen that one once, and I know a lot of people have found like 5, 6, 10 of them. I haven't seen it once. I haven't seen Cotton's Beanie either in this wipe, except that one scav that had it yesterday on it. It was a player scav we killed yesterday. So, yeah. Oh, 6000 XP. Nice. Oh, nice. Jeg følte også, jeg fik 3 PMC'er, så det var faktisk meget nice. Der er vi nogle questing?
Det passer nemlig, det er lige til kvisten nemlig. Det gjorde jeg, en flash drive der. Ja, du havde... Jeg var bare hende, watching you, eller hvad den hed. Ja. That's pretty damn nice, Lifeless. Unfortunately, Tango Tracker.io is not working properly for me, so I can't really track how many tasks I'm needing. Because when I'm on Tango Tracker, it just says like, just says nothing out of 300 and something. It's really, really annoying. Jeg har ikke plads til flere dogtag i min sick case. Nice. Which is really annoying, I mean. Done the vertexes. I've done the vertex. Build. I've handed over that one. Actually, done with that one. Det er ham, der har den der. Watching you. So yeah, it just says nothing here. I don't know if it's working for anyone else. Does this website work for you guys if you actually put shit in here? Is this actually working for you? Because it's definitely not working for me. Ja, næsten. Han havde AP i resten af sin max. Damn. I toppen, der var fyldt med PBP. Hvad er PBP? Bounced på hjelmen. Det var fandme heldigt. Mm. Det må man sige. Crazy. Skulle ud og varme noget vand og give mig noget mad. Ja, skal jeg stille køre et raid, så? Kom her. Jeg er lige BRB. Ja. Jeg skal lige give min hund mad. Du er muted. Nå, jeg skulle lige spørge, så havde jeg spurgt, om jeg kunne køre det ready mens, eller... Det kan du sagtens. Okay, super. Så lige hvor lang tid det tog. Ja, der går lige lidt indenfor. Okay, super. Så? Ja. Tag jo lige en solo. Det går da bare. Nå, så skal der jagte sniperskabs på street. Og kat. Vi har faktisk set dem spore en del i dag. På den på hjørnet ved Pinewood Hotel. Den har faktisk spawnet rimelig meget i dag. Det er nok også den, jeg har set mest, vil jeg sige. Lige 63. Oh, nice, cattle. Way to go. Nice. Well done. Go to Punisher 4, ikke? Yeah, nice. Way to go. Jeg er virkelig sulten. Sådan uden at være sådan rigtig sulten, I ved, guys. Jeg er bare sulten, men uden at være sulten.
Jeg glemte at heal, inden jeg gik ind, guys. Det var bare heavy breathing, breathing intensifies på grund af visir. Nå, nå. Okay. Jeg er fandme træt, ja, guys. Jeg kan godt mærke, at de sidste tre dage, jeg har streamet ret lang tid de sidste tre dage. Jeg har lidt... Jeg føler, at jeg sidder og hænger lidt, you know? Jeg tror virkelig, jeg var fandme sjov, hvis jeg ikke har haft det her til at holde mig selskab. Og ja, så tror jeg, jeg faldt med, at jeg lagt og sov den på sofaen i timer, og det var ellers crazy, for jeg ellers sov til klokken 9:45. Ikke pive, bare svinge noget mere. Godt mærke, at jeg er lidt brugt i dag. Honestly. Jeg er lidt brugt. Mindre piv, mere stream. Ej, Mose, du er fandme en hård arbejdsgiver, du er. Trætheden forsvinder med tiden. Ej, jeg vil faktisk sige, at jeg er gået fra at være frisk, træt til frisk, og nu er jeg begyndt at blive rigtig træt igen. Du kan godt mærke, at det er ikke sådan, fordi jeg er træt til, sådan at jeg har lyst til at sove og gå i seng. Det er sådan mentalt. Jeg ved. Overskud er der ikke helt. Kind of deal, I don't know. Det er svært at forklare. Det var rart i går faktisk, vil det faktisk sige, at streame en hel stream uden at have en webcam på. Det var faktisk virkelig rart, altså. At have så lang en stream uden at skulle være bevidst om, at man var på. Eller i forårs, hvornår nu var jeg gjorde det. Det var faktisk virkelig rart, synes jeg. Ja, hvad fanden er det her for et skrue? Det er ikke brugt for. Hvor fanden er det skrue her? Åh, her. Så får jeg det spawn, når ægger ligger med. Det er fandme også lidt unlucky. Det var perfekt til at lave tasken. Ja. Så den kan spawne nogen her. Det er faktisk lidt det er fundet over. Der kan nogen der spawne lidt rundt her. En stemme her i papkassen, vi får mig gør, ikke? Det er måske fik, så. Jeg var næsten positiv på, at der var spawnet en PMC her.
Pure og damaged. Sure er egentlig okay tæt på herfra. Ej, hvor det stopper lækker. Og min PC faktisk vil have det rigtig godt, at vi genstarter. For at være det, guys. Og noget af det bedste, jeg faktisk næsten gør på min PC, det var faktisk at genstarte den. Det virker som om, at det der med at genstarte takker ikke længere rigtig er nok for at reset der. Performance stop. Lastbilen. Ovenover den blå bil og den lastbilen, det er der vinduerne er cirka. Lige lidt til højre for at den står modsat. Det er der går folk i. Okay. Lige med at få pejlemærkerne ned til, hvor folk kan være henne og sådan ting, ikke? Out of 10 games, yeah. Bro, please. Please, Taco, please. Just let me fucking walk around. Virker det til, at du engang kan undgå, altså at det rubberband, hvis du løber, så som om den godt vil lade dig komme rundt. Holy crap, den server her, den er skød, mand. Server bliver presset, chat.
helt presset den server her, den er. Skud sandt i 45 gange med maximum rifle. Ja, det er en lortlæning. Du ser min RTT, min player RTT, guys. Jeg har 0 loss ifølge den der, men jeg har bare pakket loss-ikonen op i hjørnet. Hilsen. Jeg kan nærmest ikke bevæge mig nogen fucking vegne. Nødt det. Før skabs med SMG. Ej, det er en form for det lige med min dejlig del, jeg får, vil jeg sige. Virkelig. Jeg selv så løber med dobbelt gun setup. Det her, det er fucking irriterende. Like, seriously, guys. Jesus. Weekend nu. Nu er det weekend, tja. Hvad jeg gør med metabolism max, det gør bare, at du ikke tager damage, når du bliver energy lost eller dehydrated. Det er det eneste. Du skal stadig spise og drikke, for du regener ikke. Du regener ikke stamina, hvis du er energy loss eller dehydrated. Du tager, men du tager stadig ikke, men du tager ikke skade. Ja, jeg er også ved at tabe sulten, Nemo. Så. Jeg er ved at tabe sulten, honestly. Ja, vi er vidderligt ved at tabe sulten efterhånden over det her, fordi det her det er fucking interne. Fucking unplayable. Ja, det lavede de om i sidste wipe. Fordi førhen, når du havde elite metabolism, så kunne du stadig godt, du tog ikke skade, og du ville stadig regen stamina. Når de så lavede om, så du kun, du regener ikke, medmindre du har, you know. Hvis du på 0, 0-0, så regener du ikke stamina, men du tager ikke skade. Førhen, der var det begge dele. Det var måske også lidt OP, vil jeg sige. Jo, Gideon, du går nok højere level end mig. Really? Hvad fanden har du har slagget dig? Har du faldet af på? Igen, så mangler jeg samtlige fucking bosser i det her spil, og der er ikke nærmest på den her to. Jeg har dræbt Killer en gang, men det var før jeg havde kosten. Hvor
What the fuck? Jeg tror, det var en skrift, der kom på noget for. En skrift lige fra. Boss spawns er på 10% nu, og 7% for rogues. Hvad hedder det? Rogue bosserne. Mener du? Nej, jeg står der rundt som en eller anden fucking... Det skal jeg love for. Sådan har hele gamet bare været. Altså, det er helt broken det her. Altså, som om serveren lige catch up og siger, nå, okay, nu kan jeg godt lige virke. Og så er den bare broken. Hey, der var nogen herovre. Jeg skal godt overleve det. Rigtigt. Og nu ligger jeg på et eller andet, jeg kan få lov til at komme væk fra. Nå, skønt. Jesus, det er forfærdeligt, det der. Ja, no shit, guys. Vi der lige ved at tilte. Og det skal. Jeg kan godt forstå. Lina, der er minutter fra at dø. Ja, bliver det sat mere op længere ind i wipe? Ja, det gør jeg. Ja, det er fuldstændig forfærdeligt. Nu skyder sniperskabten der fra mig. Nej, skiden. Ej, jeg mangler meget mere. Jeg mangler stort næsten alle bosserne. Jeg dræbte ham før jeg havde questen. Og fik hjælp med ud og fik den afrødt, altså fik questen til ham. Og så har jeg ikke set ham siden. Like, legit ikke set ham siden. Fucking irriterende. Yes. Men jeg er helt sikkert Nemo. De startede på 5% bosserne, så de lige inden for den sidste uge, der er de blevet sat op med... Med 5% op til 10% i alt. Ja, okay. Prøv at se, om jeg godt kan komme ud, guys. Jeg skal hen til Sewer River. Jeg kan komme lidt vej ned af. Ja, jeg tør ikke spille på den server her mere end højst nødvendigt. Det er nærmest meget rubberbanding i den her. Det er crazy meget. Ja, det er sindssygt. Den server her, ikke også? Den er helt fucking presset, den er. Ja, der er ved at mic'e sig. Ja, det er så givet. Ja, det er så. Det er Test Strike 2. Jeg mangler et par kills efterhånden. Yo, Tess, what's up? Pretty damn good, faktisk. Thank you. Jeg er en lille smule træt. Lange streams. På det seneste. Der er hyggeligt på med de lange streams. Yes. How are you doing, Tess?
Er ikke nok til at skille 5 skats? Nej, den er lidt hisse. Altså, jeg synes, det virker fint nok med PS i den, vil jeg sige. Jeg har ikke rigtig haft issues med, eller ikke folk med, at PS det går fint. Det penetrerer næsten lige så vel, men det er okay, synes jeg. Nej, de fleste løber alligevel ikke med så godt armor anyway, så PS kan faktisk gøre det. Om ikke så gør den til gengæld, så folk tager sindssygt meget drop damage. Så det er fint nok. Jeg har ikke været død på grund af bulletsene. Jeg har været død på grund af desync audio og sådan noget, når jeg har været i så dels et massivt desync. Det tror jeg er død 3 gange med det våben her med i går og i dag. Hvor personen ikke engang står i min line of sight, eller står og kigger en helt anden retning, eller sådan noget stil, så dør jeg alligevel. Jeg havde en fight i går, hvor personen står og skyder ind i en væg, ind i et rum, og jeg bliver stadig ramt ind i en anden rum. Hvor det kom ud for det raid, der... ja. Helt fucking weird. Jeg synes, den er fed. Jeg kan godt lide at spille, men også bare med PSI. Jeg synes faktisk, den slapper pretty damn good selv med PSI. Det kommer selvfølgelig an på, hvad du møder. Jeg vil nok ikke tage den med på labs, honestly, med PSI. Jeg vil så generelt nok slet ikke tage en SMG med på labs, for jeg synes ikke rigtig, der er nogen SMG i bulletsen, der sådan rigtig performer godt nok til rent faktisk at gøre sig mod Raiders. Ja, det var lidt utroligt, vi kom ud her, guys. Det må man sige. Ja. Have you done long line? Yeah, I have, so. Lifeless, yeah. Did I finish that yesterday, guys? I think I did finish that yesterday. Actually. Går jeg, tror det var en luk. Nej. Det går over med kat. Der var ikke på intervejene. Nej, så nok for os. Jeg har masser af... Yeah, that's 45. That's a 45 quest, yeah. Lige spiser den største våde bøf længe. Mig ekstra buttet nu. Nice. Nice. Not bad. Not bad. Mad. Det var godt. Jamen, jeg er klar igen. Yep. Kan jeg have flere med til os? I don't know. Måske bare en vis portion med tålmodighed, hvis vi skal lige sænke rundt, ligesom det der en gang til. For god dang, det var slemt, det der. Ja. Var helt afbrændt. Nu ser jeg, at mine de er lige så slemme. Jeg tror, det er samme region, vi kører på, for jeg skifter den nemlig. Nå, okay. Jeg kører på nord. Nord? EU Nord? Mhm. Jeg tror, du kørte på... Mellemøsten, ja. Eller sådan noget, Stine. Nej, EU Nord. Er ikke det også Mellemøsten på, det kan jeg sige. Er ikke det omkring, de ligger? Nej. Jeg ved ikke. Det er Nord, jeg kører på. De fungerer faktisk meget godt, indtil videre. Så det er EU Nord, ja. Men hvorfor har vi så fucking høj penge til at starte med i dag på tidspunkt? Jeg ved ikke, hvilken en af dem, der ligger inde i Nord, der er høj penge på. Det var en af dem i udkanten. Apparently. I don't know. Jeg ved ikke, hvad der ligger i Nord. I Nord ikke, burde bare være Sverige og Finland. Nej, når det ikke kan være serverne af Skød. Jeg ved, Alexis Kaski, could you open for me one raid? Yeah, we could figure something out, Leflis. Husk den der stairway key, ikke? Ja, den skal jeg lige have købt nu her. Nu er det rart at finde, om man kan komme ud den anden vej. Ja.
Jeg aner ikke, hvor de her fucking apartments er. Jeg har ikke fundet dem endnu. Jeg har ikke fundet, hvor den er der endnu. Nu tror jeg bare, at jeg tager dem ud. Jeg skulle altså finde dem på et andet tidspunkt. Jeg ved heller ikke, hvor de er inde i der. Jeg har ikke fundet ud af det. Det finder jeg ud af en anden dag. Det er sådan, at jeg har det. Det finder jeg ud af en anden dag. Ja, det er med, at de tager en oplæg offline lige for at finde ud af, hvor de er henne. Ja. Der er sikkert godt loot, den. Jeg ved det bare ikke. Ikke? Ikke? Mange af fem pæms her. Det er kuglet, så jeg prepper. Og prepper en reset. Prepper en reset. Skal der fandme da lige have... Jeg har i hvert fald købt 200 nu. Skal vi have et dem, eller godt nok lige have købt nogle bullets, guys? We need them bullets, prepper. Gimme. Der har jeg også været efterhånden 800 af dem. Det er hvad for nogle af dem? PS-skudene. Damn. Det er skræmt. Det er skræmt. Ja, det skal der. Det skal der da. Det er det, du skal. Ja, det er det da. Det er det, jeg skal. Jamen, så kan du ind, hva'? Ja. Kør på den, fordi jeg synes, at de kørte noget bedre end det der. Det der, det var helt skævt. Tidligvis. Jeg er ikke så meget rubber banding i hvert fald. Kan selvfølgelig godt komme her til aften, tænker jeg. Ja, jeg tænker, der er ved at være mange mennesker på nu, så det er nok der, det begynder. Ja, det kan vi finde ud af lige om lidt. Jeg hopper lige ud og tisser en gang. SBB! Mm-hmm. Er det nyt, man kan lave favoritter i Hyros, og det lykkedes? Har lige set det? Ja, det er som Rose. Det er en quality of life-ændring, de lige har tilføjet her i patch 13.